altså som de skarpe seere nok vil lægge mærke til, ikke på det legendariske stadion De Kuip. I stedet så er vi på Feyenoords Akademi, som ligger lige ved siden af det store stadion. Ja, det er Rooney. To mand ud og dække af for ham. Falk kommer ind på kanten af feltet, tager Rooney med. Stadig Rooney, kan han komme til en afslutning, chipper den ind i bagrummet. Og der kommer afslutningen, og der kommer også en scoring. Victor Christiansen fremragende. Og en føring til FC København, allerede indledningsvis på opbrevet her. Forarbejdet først for Rasmus Falk, der spiller den videre ud til Rooney Badachi. Og anticiperer lige lidt, venter op og kigger. Og så kommer Victor Christiansen og brager den ind bag den tidligere hollandske landsholdsmålmand. Feyenoords ungdomsspiller altså bruger til daglig. Og afslutning, og den tager faktisk stolpen. Pep Biel med ind over. Der får vi så scoringen til 2-0. Helt og aldeles umarkeret ind foran mål. David Rucholama hætter bolden ind bag Justin Biljo, og så gør det altså til 2-0. Føringen fordoblet her, der er bare spillet 20 minutter af opgøret. Assistmager Pep Biel og målmager altså Rucholava. Han har stadig kun scoret en enkelt gang i en officiel kamp. Det var dog ikke hvilket som helst mål, det var selvfølgelig scoringen imod Brøndby inde i parken. Havkon kommer så skudhold, Havkon Haraldsson, og så han scorer til 3-0, usvigelig sikkert, flat ned i forreste hjørne bag Justin Biljo. Og spredte klapsalver fra de fremmødte FCK-fans her i Rotterdam. Det så meget, meget nemt ud det der, men når der er plads foran mål, så er det bare med at fyre kanonen af. Og godt sparke ind af islandske Havkon Haraldsson, viser altså sin målfarlighed igen. Scoret fire gange i 3F Superliga i guldsæsonen i fjor. Kevin Dix, skal vi have en scoring mod sin gamle klub her? Kevin Dix, det skal vi da. Han scorer på, om ikke sin gamle hjemmebane, så i hvert fald lige ved siden af De Kuip her. Kevin Dix viser endnu en gang sin målfarlighed. Vi har spillet helt fri i dybden, og så lægger han den stille og roligt ned bag Justin Biljo, og altså 4-0, intet mindre her efter 41 minutter spillet af første halvleg. Scoret to gange i 3F Superliga i sidste sæson, så lavede han også fire mål i Conference League. Pep Biel, skal vi have en scoring til 5-0? Rooney! Stadig Rooney. Holder meget på den, Rooney. Og så scorer han da. Selvfølgelig gør han det. Til 5-0. Fantastisk. Første halvleg, vi har været vidne til her. Og selvfølgelig ikke en modstand, der er lige så god, som man kunne forvente, når det hedder Feyenoord. Men alligevel, bolden skal jo sparkes i nettet, og det er det i den gang blevet her. Foran en fortvivlet målmand, Justin Biljo. Fem gange er han altså blevet passeret den 80-årige keeper. Han vil nok også gerne have siddet udenfor i dagens anledning, ligesom mange af hans landsholdskolleger. Vi får altså ikke mere i de første 45 minutter. Dommeren er fløjtet af her, og stillingen er altså 5-0, intet mindre. Stærkt og velspillende FC København-mandskab. Han har altså scoret fem gange, men selvfølgelig altså også, som jeg tidligere nævnt, en lidt billig baggrund. Her er måske mulighed. Og det lever fortsat. Godt kommet ud af Kamil Grabana, der forsikrer sig bolden i to omgange, men faktisk farligt til forsøg. Pep Biel, en af de få overlevende fra første halvleg. Også en mere her, Havkon Haraldsson med stærkt løb. Han har masser af plads i sætningen. Og så er dybdeløb fremragende spillet. Isak Johannesson, skal vi have en 6-0-scoring? Det skal vi da. William Bøving scorer, og der er ikke offside. Ligger bag bolden på tværpasningen fra Isak Bergmann Johannesson. Fremragende Københavns kontra. Og så er det altså game, set and match. Gæsterne. I hvert
hvert fald i første sæt. Lad os nu se, om ikke de bare bliver ved her efter pausen. Altså 6-0. Og det er altså et meget, meget ungt og også indtil videre sløjt spillende Feyenoord-mandskab. Deres første træningskamp. Kæmpe mulighed igen, og den lever stadig. Ankersen skrot tilbage. Og så en afslutning forbi mål af Pep Hjelman, der også vinkede og fløjtet for offside. 18 år gammel blot. Og så er der far på færre igen. Skal vi have en scoring mere? Det skal vi da selvfølgelig. Fuldstændig udspillet Feyenoord-mandskab. Isak Bergman Johannesson. Ja, det er ren og skær legestue. Og altså også en billig baggrund, den her 7-0-føring nu. Jeg er ikke i tvivl om, at trænerteamet selvfølgelig gerne ville have haft lidt mere modstand. Noget mere, de kunne bruge til noget. Men der er, om ikke andet, i hvert fald nogle selvtillid og nogle mål. Og nogle fine offensive aktioner at tage med. Og det er ikke til mere. Slutfløjtet på sekundet her. Det ender med en eftertrykkelig 7-0-sejr til de danske mestre her i Rotterdam. Godt nok på en halvbillig baggrund, men det tager vi med. 7 scoringer sat ind, altså Victor Christiansen, David Rutscholava, Håkon Haraldsson, Kevin Dix, Rooney Badachi, William Bøving og endelig Isak Bergman Johannesson. Det var altså facit for denne træningskamp.